Lisa er en virksomhed, der leverer støberimaskiner til støberier. Vi tog fat i Teknologisk Institut, fordi vi har ikke kompetence på robotter herude, og det hjalp de os så med. Altså det, der sker, det er, at når vi laver en sandform i vores maskine, som senere hen bliver der hældt noget smeltejern ned i, så det smeltejern, det kan have nogle urenheder, og der sætter man simpelthen et filter ind i den sandform. Og det modul her, det gør så, at vi har sat en robot, der kan sætte det filter ind i sandformen. Og det gør den så hurtigt, sådan, så vi kan køre 70 ekstra form i timen. Og hvis du regner det om til bremseskiver, så sidder der i hver form fire bremseskiver. Dem får du så at have 4x70 i. Så vores slutkunder får mere performance ud af maskinen. Det er meget dyrt set i forløbet at skulle lave om i konstruktionen. Nogle dele er støbt, og nogle dele har lang lead time, så det skal vi helst fange upfront. Og der har teknologisk jo kunnet simulere det for os inden, sådan så vi faktisk ikke har haft nogen dele, der skulle laves om under forløbet. I vores CAD og i robotprogrammet har vi simuleret, at robotten den ikke rammer noget, den ikke kører noget. Så når vi selv er til en anden maskinstørrelse, jamen, så er vi allerede forberedt på forkant. Og vi skal ikke til at udvikle et robotprogram til dem. For vores proces så har Teknologisk Institut hjulpet os med den viden, vi ikke har. Altså, de har været skarpe på den robottekniske viden, som vi har haft brug for.